Så. Her, fotograf. Hvor er dit kamera? Fotograf? Den er her. Nå, det er godt. En iPhone. Lasse, hvor meget har du betalt for hende? Skal vi kun fotograferes med en iPhone? Hvad tænker du på? Så kunne jeg sgu da lige så godt bare have taget en selfie. Det har været meget billigt. You keep pushing me aside and I can't break through. There's no talking. Og her kommer jeg tit, men bare noget senere. Jeg har ikke været på arbejde, da jeg blev nødt til at gå med pigerne i skole, fordi mor kan på arbejde. But I know that I'll get through this. I need you and in my heart. Danser, og der bliver levende musik på fredag, så er der i hvert fald meget velkommen, Line og Mona. Gider I to piger ikke lige at holde mig, og så kan I snakke om, hvor sød han var. Ham der fra lørdag, skal I snakke om efter time. Det bliver rigtig dejligt. Selvfølgelig. Flyt dig, mand! The only one, oh, do you believe in love after love? I can feel something inside me say, I really don't think I'm strong enough now. Do you believe in love after love? I can feel something inside me say, but really don't think I'm strong enough now. Har du udkommet en småskat? Smøger? Nej, sgu da, den kunne du selv med hente. Nå, der er en, der er pisset, fordi ikke sukker med dig. Nej, mor, men by the way, så skal jeg til fest på skolen i aften. Og desuden var det en god idé. My heart, I don't need you